Han flyder rundt for sig selv, H.C. Andersen, ved havnebadet i Odense. Under overfladen er det ikke mere ophidsende, en enkelt lokal juleøl, og så ellers ikke ret meget mere. Jeg var nede at handle, og så jeg bare, at der var sådan helt sorte fisk næsten. Og så tænkte jeg, at det var da egentlig lidt besynderligt, fordi det ser man altså ikke så tit. Fiskene blev set af flere. Er det torsk? Jeg tror, det er sild. Det er tusinde. Altså mange tusinde. Det er også lidt svært at holde øje med... Sild eller torsk? Jeg har mest set dem herovre. David satte sig for at finde ud af det helt præcis. Og så blev jeg sådan rimelig nysgerrig. Måske lidt for nysgerrig, kunne man sige. Og så måtte jeg ned og have en op og kigge på den. Op fra stimen af fisk kom en torsk, der lod sig lokke af hans blink. Så det var rigtig fint. Og de er ikke forsvundet. I dag kastede David atter blinket ud. De er opmærksom på det. Jeg tror faktisk lige, at lade den lidt utraditionelt. Ja, her, lige præcis. Der har du en. Der har vi en her. Det har vi sgu. Skal vi lige have fat i linen her. Skal jeg holde stangen? Den spræller godt lidt. Det må du gerne. Det var godt. På Fjord og Bælt i Kerteminde, hvor man har torsk gående i et akvarium, vækker meldingen om torsk i Odense Havn interesse. Jamen det gør mig da glad. Det gør det da, fordi det må jo være et tegn på, at der er mange torsk herude i farvandene lige for tiden. Så det tyder på, at de har haft et godt år i forhold til at yngle. Det er da dejligt. Rigtig dejligt. For torsk er sådan en af de store rovfisk i vores økosystem. Så det er sådan en, som virkelig holder god for balancen i havet. Så det er dejligt, hvis der er mange af dem. Og der er mange torsk, der leger med livet ved sådan at være flyttet helt tæt på mennesker. Men både de små og de store skal have fred. Selvfølgelig må man ikke fange de små. Der er jo mindstemål på torsk, og dem skal man naturligvis overholde. Men det er jo altså også... Altså, torsk er jo en af de fisk, som kan blive rigtig, rigtig store, hvis de får lov til det. Men hvis vi bliver ved med at fange alle de store, så bliver de ikke så store til sidst. Så rykker man lidt ved hele balancen. Så altså, det er godt at fange torsk, og det, selvfølgelig skal man fange de store, men det er altså også godt at lade nogle af de store gå ud igen, så vi kan blive ved med at have en balance og en god torskebestand. Har du stangen? I dag fiskede David og undertegnede så lille ven. For syns og dermed tv's skyld. Men tanken om, at der kunne være nytårstorsk i Odense Havn engang, den er da fristende. Den var også afsted. Ved du hvad? Lille ven, du kommer ud igen. Sådan. Det kunne da være fint, hvis det var en tradition, der kunne komme. Så kunne man måske åbne en lille sidegeschæft eller sådan noget. Som bliver dygtig nok, kan man sige.